Skundersøen, Kvinesdal. Har en tone i livet. Forstår I, hvad jeg siger? Og rytmisk sats. Vi starter med rytmen, mine damer og herrer. Og vi skal alle sammen vise, at i Kvinesdal, der har vi rytme. Det er dejligt, tak for det. Så går vi videre til tonen. Hold armene oppe. Er I klar? Det er et eksperiment. Vi indgår en kontrakt, at når forsangeren siger noget, så gentager I kritikløst. Forstår I, hvad jeg siger? Er I klar? You've got a must out philosophy. Kvindestad! Det lyder smukt! Kvindestad! Okay, rytme. Jeg ved, det er hårdt, men det er godt. Er I klar? Mange tak skal I have. Det skal nu for eftertiden hedde Kvindedals eksperimentet. Og I gjorde det. Mange tak skal I have.